Nu vil jeg gerne vise jer et rigtig fedt trick, man kan lave, når man jonglerer. Kører det bare lige på gangen. Det er det trick, hvor man rammer den på hælen. Og så trækker man på. Så trækker man foden over bagefter. Og man skal sørge for at ramme den midt på hælen. Ellers så kan den godt ryge frem eller tilbage, eller der kommer for meget sko i, så det er svært at ramme den. Op. Lige på hælen der. Røg den. Jeg skal også lave noget efter, ja. Jeg har også et andet. Skal jeg lave det nu? Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.